Jeg filmer nu. Okay. Men sådan, han tænker sig at bade i sovevandet på den her lorte dag. Ej, han er en god svømmetur. Jeg havde ham lige op i den her. Jeg vil faktisk gerne filme og holde det her. Nej, det får du ikke. Jeg tror, det er ulovligt. Er det ulovligt? Så kom på tide bare, okay. Jeg løber ikke så hurtigt. Det her er absolut ridiculous. Hvorfor fanden? I bliver så syge, det ved I godt, ikke? I bliver så syge. Nej! Det er ikke at bade, det er bare at gå rundt i det. Hvor blev de af? Hvad laver Thora? Også. Thora! Ej. Thora har simpelthen fundet et glas. Ah, for fanden. Ej, okay. Ah! Så. Nej! Åh, oh, er det? Der er noget her. Og jeg tænkte, åh, oh, hvor er jeg våget nu? Hallo, vi siger igen. Kom, tak. Meget flot, når de sætter mig op. Hvor? Det er ikke lige vores badekar, det her. Vi bare... Se nu. Vi er ødelagt. Ej, må jeg ikke tage mig op? Folk ønsker ting. Hvad har han fået 21 øre? 21 øre? 25 øre? Ej, for helvede! Hallo, nu bliver du nødt til at holde den her ting. Okay, 2 sekunder. Nu må jeg holde den her, jeg taber den hele tiden. Okay, men klar, hvor syge vi bliver det her. Er det sjovt? Må jeg også... Var det det? Ja, ja. Så var sjovt, vi har det. Ej. Juvi.